Jeg kan ikke stikke ligesom fastelavn, jeg kan ikke smadre den, vel? Jo. Bunden. Nej, men altså selve kapslen? Nej. Altså hvis den ikke bare champagneflasken, så skal den heller ikke flyve rundt. Okay, nej, klar. Og det er hernede, det foregår. Der tænker jeg, der kan du bare gå helt rundt op. Ja, det kommer til sidst. Ja. Jeg vil så, du fortalte, hvordan jeg reagerede, da du kontaktede mig. Jeg tænkte, protektor, det er kun noget, prins Henrik får lov til. Ja. Og jeg har det sådan med prins Henrik, at jeg synes jo, han er den sjoveste af de kongelige. Og jeg tænker tit på, hvordan det må være at skulle åbne sådan nogle ting. Det er jo, man kommer jo også for at give det en højtidelighed. Og det vil jeg meget gerne gøre. Da vi så skrev sammen her op til, så bed jeg mærke i en sætning, du skrev, at jer, som har det her projekt, også holder af, når folk ikke tror, det kan lade sig gøre. Altså det her med også at arbejde med noget, som folk enten ikke tror på, eller latterliggør, eller griner af, fordi det virker umuligt. Og det er jo ikke fordi, jeg skal gå sådan Johannes Møllehave i dem med en masse citater, men jeg vil godt citere Muhammad Ali, som engang har sagt, "Impossible is not a fact, it's only an opinion." Altså, og jeg tror, at I ligesom har gået imod den fornemmelse, der måske kan være med et dansk rumfartsprojekt, at det er umuligt. I langt mindre målestok har jeg ofte selv oplevet med nogle af de ting, jeg har lavet, at folk bare trak på skuldrene af det, eller grinte af det, fordi at det ikke gav nogen mening. Jeg tror, det var Einstein, der sagde, at en idé, som ikke er absurd første gang, man siger den, er en dårlig idé. Så ideen om, at Danmark skulle sigte mod stjernerne og drømme om at indtage universet, er jo en absurd idé, og derfor god ifølge Einstein. Langt mindre jordnært, så prøvede jeg engang, da jeg skulle lave et tv-program, eller jeg skulle være redaktør for et tv-program, der hed Tal med Gud. Det var før Muhammed-krisen, og tv-programmer om det eksistentielle, eller det religiøse, eller det spirituelle, var virkelig i lav kurs. Det var noget, man sendte kl. 12 om formiddagen, når man var sikker på, at der ikke var nogen, der så det. Der var ingen, der ville røre det ved det. Der var ingen, der ville gå nogen steder hen med det i forhold til fjernsyn. Vi fandt en rigtig god, han var faktisk dukkefører på det tidspunkt, og ville gerne lave noget dukketeater. Clement Kjærsgaard, som studievært. Nogen vil så sige, at han stadig laver dukketeater, men altså, han var en god vært på det. Og det er okay. Men det var umuligt for mig at få projektet igennem. Og hver gang jeg sagde, at jeg gerne ville lave et tv-program om religion, så blev det ikke taget alvorligt. Fordi det var ikke noget, man synes kunne fungere. Og når jeg læser, og jeg har her de sidste par dage læst meget om jeres projekt, både i Ingeniøren, som jeg abonnerer på, og det amerikanske tidsskrift Wired. Og der vil jeg sige til jer, at noget, som gav mig en enormt stor energi, da jeg over for Danmarks Radios direktion skulle præsentere det tv-program om religion. Da de sagde, at der vil ikke være nogen, der gider at se det kommer aldrig til at fungere, så sagde jeg, det er fuldstændig lige meget, for det tv-program, det skal skabe verdensfred. Og dengang var DR2 en tv-kanal, som ofte blev latterliggjort, fordi der ikke var nogen, der så den. Der var ikke nogen, der så kanalen. På et tidspunkt, der steg vi lidt i kvindelige seere over 60 år, og troede, vi havde succes. Det var så fordi, der var en ældre kvindelig pensionist, der var død i sin lejlighed.
sit fjernsyn stillet ind på DR2, og hun havde sådan en måler fra Gallup, så hun havde set DR2 uafbrudt i 14 dage. Så det var en fejl, at vi gik frem på det tidspunkt. Men det her med at sige, at et tv-program skal skabe verdensfred på en lille kanal, som ingen tager alvorligt, det gav en enorm energi for programmet. Og det interessante var, at da BBC World så købte konceptet og begyndte at vise det her tv-program, hvor forskellige repræsentanter fra hver sin der skulle sidde en buddhist og en imam og en overrabbiner og en folkekirkepræst og tale om, hvad der sker, når vi dør og sådan noget. Da det program begyndte at blive sendt på BBC World, så blev det jo sendt på Vestbredden og Gaza-striben, altså hvor folk slår hinanden ihjel på grund af religion. Og for folk i den del af verden at se, altså repræsentanter for religioner, der ellers bekriger hinanden, sidder og tale sammen i et tv-studie, det gjorde jo, at vi, der lavede programmet, var dem, der grinte sidst, efter at være blevet hånet og latterliggjort. Og derfor vil jeg sige til jer, det at have en drøm, altså alting starter jo med en drøm, det er meget sjældent, det er noget meget særligt at have det. Og ture have en drøm om noget. Og det skaber jo en retning og en bevægelse, som jo dybest set, at det alting starter med. Jeg læste for nylig en bog, der hedder Moondust. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har læst den her. Jeg har ikke. Det er en engelsk journalist, som beslutter sig for i 80'erne at tage rundt og finde nogle af de stadig levende mænd, som har gået på månen. Mange af dem er blevet alkoholikere, skilt, har arbejdet med svære depressioner. Og han finder dem på sådan nogle space-konferencer rundt omkring i verden, hvor Star Trek-fans mødes, og så giver de autografer og sådan noget. Og der møder han specielt en, som bliver tilbage på, jeg vil ikke kalde det moderskibet, det der bliver tilbage, når de andre tager ned. Det kan vi godt kalde det. Ja. Han levede jo med den forbandelse, at han aldrig kom ned og gå, og det var så Armstrong og de andre Aldrin, som kom ned og gå, og han skulle så blive tilbage. Og på et tidspunkt, mens de andre er nede på månen, der kommer han rundt på den mørke side af månen. Det vil sige, på den side, hvor månen er imellem ham og jorden. Og der er fuldstændig mørke, og han er alene tilbage. Og han siger, at den ensomhed, han oplever i de timer, hvor han er, kan man sige, på den mørke side af månen. Den er han aldrig kommet så over, da den her engelske journalist møder ham. Når jeg læser om jeres projekt, så kan jeg forstå, at det er et stort hold, der arbejder sammen omkring det. Og jeg vil sige til jer, at selvom det er en kapsel til én mand, så er der i hvert fald ikke tegn på ensomhed omkring det her projekt. Og det skal I værdsætte og sætte stor pris på. Det er meget en citattale, det her. Forfatteren, der skrev den bog, Den Lille Prins, han skriver på et tidspunkt, og nu skal jeg om lidt slå flasken i stykker, og det er jo det, man gør med skibet. Ja, netop. Det skal være kvinder, der gør det. Jeg ville faktisk have sagt det til at starte med, at der var flere her, der sagde til mig, at vi kan jo ikke få en mand til at døbe et skib. Nej. Og så trak jeg lidt kortet igen, men herude kan alt jo lade sig gøre. Ja. Så vi kunne også godt få dig til det. Ja. Og det er jo heller ikke et skib. Nej, det er jo et rumskib. Ja, kapsel. Men ham Antoine, der skrev Den Lille Prins, han har engang sagt, hvis man vil bygge et skib, så skal man ikke sige til folk, at de skal gå ud og samle træ og give dem ordre om, at de skal arbejde hårdt. Man skal i stedet give dem forestillingen om havets uendelige storhed. Det er jo meget fint sagt, og det er jo det, jeg kan forstå, at I også har som en drøm og en forestilling. Jeg er færdig lige om lidt. Det er fint om. Det er det, I har foran jer, og det er meget fint. Jeg fornemmer, at folk her ikke arbejder, fordi
de skal eller har fået besked om det, men fordi I har en forestilling om universets uendelige storhed. Projektet er også interessant på et andet plan. Watson, ham IBM-manden, som sagde det her legendariske citat med, at han mente, der var på verdensplan brug for 5 PC'ere. Dengang, der var al computerudvikling jo statsstøttet. Det at bygge en personlig computer var så dyrt og omkostningsfuldt, at man slet ikke kunne forestille sig, at der var brug for mere end 5 computere, og nogen ville give sig i kast med det uden enorm statsstøtte. Vi ved jo så i dag, at vi alle sammen har computere i lommen, og man dybest set, at hver mand kan lave sin egen computer. Og det er jo det, der er interessant, fordi hvem kunne i dag forestille sig et rumprogram, som ikke var statsstøttet? Hvem kunne forestille sig, at man om 20, 30 eller 40, 50 år, at hver mand kunne bygge sin egen rumkapsel? På den måde er I, hvad kan man sige, på den måde har I kastet, for at blive den maritime jargon, der har I kastet et anker ud i fremtiden, som andre så kan hale sig ind på. Det sætter jeg pris på, fordi det er meget vigtigere end fodbold. Og nu vil jeg så gå frem mod kapslen. Ja. Du ved jo, hvad den skal hedde. Ja. Og du ved hvorfor også. Jo. Vil du sige de ting også? Ja. Ja, jeg ved ikke. Den store, kan man slå sådan en i stykker med en hånd? Ja. Det har du rutine i, kan jeg høre. Ja. Jo, jeg går ind mod kapslen. Ja, jeg gør det. Der er handsker, og okay. Jeg vidste ikke, om du har højre eller venstrehåndet, Michael. Jeg er højrehåndet. Godt. Du, en af de allerførste playmates, altså de her folde-ud-piger, som virkelig gjorde indtryk verden over, det var en kvindelig fotomodel, der hed Betty Page. Hun lavede nogle meget, hvad kan man sige, for sin tid grænseoverskridende, sådan, også, jeg er ikke så meget inde i det, men fordi jeg skulle det her, så sad jeg og kiggede, og har kigget en del på hende i dag. Det er blandt andet nogle sådan bondage og fetish-agtige, meget erotiske fotos, hun lavede. Og rumkapslen tager sit navn fra Betty Page. Blandt andet fordi, at kapslen og hun har nogle ting til fælles. De bryder begge grænser. De gør begge noget forarveligt og grænseoverskridende. Hun var over tid meget inspirerende. Det kan denne kapsel også blive. Hun havde smukke kurver og var ovenud fotogen. Så derfor vil jeg nu døbe rumkapslen Beautiful Betty! Har jeg ødelagt noget? Nej. Det har du. Perfekt billede. Perfekt billede. Ja.
Det her er parejleder, som godt kan vaskes af, så det er ikke noget problem. Det der. Vejleder har godt af champagne. Ja, det har han også. Det kan hende, at vi lige har taget champagne og sidde. Skal vi lige have noget lige? Nu føles det ligesom om, jeg er prins Henrik. Ja, det er dejligt. Du opnåede det. Det er nødt til at have, fordi at du har en meget, meget skarp stol. Du skal have nogenlunde blinde på. Skal blinde på det? Fordi vi sad helt til produktionen, det producerer banen, fordi det er fokus på Jeg skyder i war, så jeg kan ret meget. det her sæde er en af de ting, som mange undrer, når det går ekstremt meget. Men det er jo ikke essensen af hele projektet. Det er det ligger som menneske. Så derfor er det selvfølgelig gjort ekstra meget ud af men selvfølgelig ikke bare turen over, at det skal gøres. Ja.